Jeg spiller scenograf og kulissebygger på det teater, hvor hele handlingen udspilles. Jeg er en af dem, der har været med til at starte Det Gyldne Teater i sin tid. Og det er det, jeg spiller. Alt muligt mand. Og det er jo noget, jeg kender til, fordi jeg kommer selv fra teaterverdenen og har en fortid som teatertekniker. Jeg har bygget kulisser. Jeg har været alt muligt mand på et teater, så jeg kender jo rigtig godt til det. Så det har været piece of cake at spille det her, og stor fornøjelse har det været. Har du selv en favorit julekalender? Ja, det har jeg. Det er Jesus og Josefine. Hvorfor det? Fantastisk julekalender. Jeg stod faktisk lige og snakkede med forfatteren. Dem, der har skrevet den her, har jo faktisk også skrevet også Jesus og Josefine. Den var så voldsom og så vedkommende, og den tog hele den bibelske fortælling med ind i en moderne historie, og alting gik op i en højere enhed. Og det var spændende, og der var fantastisk musik, som min bror havde lavet. Ja, fordi det var så var du lidt misundelig på, at det ikke var dig, der fik Og at ja, gå med. jeg Ja. har masser af misundelse, det kan jeg love dig for. Og han havde lavet det gode musik. Heldigvis overstås misundelsen hurtigt. Den bliver hurtigt altså, taget over af begejstring over, at jeg trods alt er i familie med ham, der kunne lave så god musik til det.